nu. Det er første søndag efter Helligtrekonger, og i dag skal det handle om at blive taget i favn og velsignet. Lad os bede sammen. Himmelske Far, vi takker dig for, at du i dåben tager os ind i dit rige. Lad os aldrig blive så voksne og kloge i os selv, at vi mister evnen til at undres og tage imod ligesom et lille barn. Giv os glæden ved at se og lytte, og gå på opdagelse i din forunderlige verden. Hjælp os til i hvert menneskes ansigt at se et menneskebarn, som du elsker. For der er vi forenet i din kærlighed. I Jesus Kristus, din søn og vor Herre, fra evighed og til evighed. Amen. Jeg vil læse for jer fra Markus evangelium, og han skriver således. De bar nogle små børn til Jesus, for han skulle røre ved dem. Disciplene troede af dem, men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem: lad de små børn komme til mig. Det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg jer, den der ikke tager imod Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og så tog han dem i favn, lagde hænderne ud og velsignede dem. Amen.
Dagens evangelium handler om at blive taget i favn. Evangeliet er oprindeligt skrevet på græsk, og et ord, der er det samme som favn på græsk, det er anker. Det vil sige, at blive taget i Guds favn, det er også at få et anker, der kan holde os fast, når verden står. Så når vi bærer vores små til dåben, så giver vi dem et anker, noget der holder dem fast. Og når vi lægger dem i Guds favn, så får de at vide, at de også har et sted at høre hjemme. Så den favn, den gælder for alle os, der er døbt. Modtag denne Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nu. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred.